Goddag YouTube, og velkommen til den her video. I dag vil jeg spille noget Assassin's Creed, som I nok kan se. Og imens der vil jeg svare på nogle spørgsmål fra et Get to Know Me tag, hvor jeg sådan lidt forklarer om, hvem jeg er. Første spørgsmål, det er, hvad hedder du? Jeg hedder lidt Signe. Har du nogle kælenavne? Det tror jeg ikke, jeg har. Ja, jeg kan i hvert fald ikke huske, hvis jeg har nogen. Lord. Jeg kan ikke finde ud af det her. Den er altid så træls, den her. Okay, hvordan gør man? Sådan der. Det var det fantastisk. Og så... Hop. Yes. Okay. Hvornår har du fødselsdag? Jeg har fødselsdag den 30. maj. Så det er sådan... meget start. Hvor gammel er du? Jeg er... DPT 15. Hvad er dit stjernetegn? Ej, så kom der vandet. Det var godt nok smukt. Det må jeg sige. Mit stjernetegn, det er tvilling. Fordi at... Ej, pis, det gør ikke det der. Jeg er lidt født i maj. Så derfor er jeg tvilling. Hvor? Hvad laver du lige nu? Det kommer an på hvilken sammenhæng. Lige nu, der sidder jeg lidt og... og spiller. Assassin's Creed. Fordi at jeg bare elsker det. Ej, jeg har haft det før. jeg har lidt haft det i lang tid. Men så har jeg gendattet min computer, og så har jeg lidt mistet at min projects, hvilket er pænt irriterende. Og hvordan ser du ud? Ja. Der er kommet billede lige her. Hvor fantastisk jeg er. Det er meget smukt. Kig på det. Kig på det. Yes. Det var meget smukt. Åh, det gør ondt. Det bedste ved dit udseende. Det har jeg ingen anelse om. No idea. Har du bøjle? Nej, jeg har ikke bøjle. Jeg skulle måske have haft det, fordi jeg havde noget mellemrum imellem mine forreste tænder. Fra mine forreste tænder op ovenpå, og mine forreste tænder nedenunder. Fordi den blev trykket ind. Og så skulle jeg måske have haft det. Men der var jeg så heldig, at det skulle jeg ikke have alligevel. Har du nogle piercinger? Nej, det har jeg ikke. Og jeg har heller ikke lyst til at have det. Har du nogle tatoveringer? Nej, og det regner nok heller ikke mere for. Er du højre- eller venstrehåndet? Jeg er højrehåndet. Til alting. Så det er nu meget praktisk. Okay, skal lige se, jeg kan finde spørgsmål igen. Din første bedste ven, bedste veninde. Det må nok være Maria, som jeg også har lavet den her lidt for det med. I børnehaven, der var vi bare like best friends. Jeg siger ømme hele tiden. Det må være meget træls at høre på. Nu skal jeg lige tage det igen. Okay, den første sport, du gik til. Det tror jeg, det er babysvømning. Jeg ved det ikke rigtigt. Jeg tror ikke rigtigt sådan...
Jeg har ikke altid været sådan, eller jeg har aldrig rigtig været aktiv. Så ja, men jeg har også gået til sådan ridning og mor og barn gymnastik og alt sådan noget i den stil. Første ferie i udlandet. Jeg har aldrig rigtig som sådan været på ferie i udlandet. Jeg har været jeg har været i Tyrkiet med min skole, som var min første rigtige tur i udlandet. Det var i Tyrkiet. Ej, okay, jeg har også været i Harzen, men det er ikke rigtig sådan totalt meget udlandet. Og min første koncert, jeg har aldrig været til en koncert. Jeg har været til, jeg har været til sådan noget spejderlejr og something, hvor Falula, hun var der dengang, hun bare var the shit. Min favoritfilm, det ved jeg faktisk ikke rigtig, hvad for en. Men min favorit tv-show, det er nok enten Doctor Who eller How I Met Your Mother. Det er virkelig en yndlingsserie. Ej, min favoritfilm, det er faktisk Harry Potter. Det vil jeg gerne aldrig sige. Yndlingsfarve, det er nok blå, I guess. Og yndlingssang, nok Queen, I Want to Break Free eller Don't Stop Me Now. Yndlingsrestaurant, det er, hvad er min yndlingsrestaurant? Det ved jeg faktisk ikke. Altså, jeg kan bare godt lide mad, sådan generelt. Så alt er lidt godt nok til mig. Åh, shit, jeg må bare ikke falde ned her. Så dør jeg. Hopla, yndlingsbutik. Det ved jeg ikke. Det ved jeg faktisk virkelig ikke. Altså lige nu, jeg ved det sikkert godt. Jeg kan bare ikke huske det. Jeg kan i hvert fald godt lide GameStop. GameStop, det er en rigtig dejlig butik. Sjovt nok, fordi vi har masser af spil. Yndlingsbog. Det må være en eller anden bog, jeg engang har vundet, som hedder Til Overs, som handler om en eller anden fattig pige med noget børnearbejde og sådan noget. Den synes jeg faktisk er meget god. Mit yndlingsmagasin, det må være Illustreret Videnskab. Jeg elsker sådan videnskabsstof. Det kan jeg bare godt lide. Min yndlingssko, det må nok være mine Vans eller mine Converse. Jeg kan bedst lide sådan ordentlige mærker, så det er ikke sådan noget, der går mega lidt i stykker heller. Skal jeg lige se, hvor vi kommer over her. Skal man se, sådan der? Witch. Oh yes. Kæft, jeg er vild til det her shit, mand. Okay. Dine følelser for tiden. Min følelse for tiden, det, jeg er nok bare lidt træt af eksamen. Shit. Det kan jeg faktisk ikke lide, det der. Hyggeligt! Nå. Hvad lytter du til for tiden? Jeg lytter til, det ved jeg ikke. Jeg lytter ikke til meget, så meget musik. Det er mest bare sådan, det musik, jeg har. Åh, mand, jeg skal nyse. Det er træls. By the way, jeg har sådan en ting, hvor, jeg skal nyse. Jeg har sådan en ting, hvor, jeg skal nyse rigtig meget. Og så sidder jeg der og ligner en idiot, og sidder bare og, ja,
gøre whatever det nu er, jeg føler for. Og så, når jeg skal næse og ser bare dum ud, så gider den ikke at næse. Så gider jeg ikke. Nej, ikke sådan. Hvorfor skulle jeg da også det? Så det er bare rigtig dejligt sådan noget. Det elsker jeg bare. Hvad tænker du over for tiden? Jeg tænker på eksamen. Lige nu der har vi har haft de skriftlige eksamener i den her uge. Så skal vi snart op i det mundtlige. Og jeg er sådan meget nervøs for den der fysik, fordi at du ved ikke, hvad der kommer op i. Jeg elsker fysik, men jeg synes bare, det er en træls eksamen. Og vil du have børn? Ja. Jeg skal da også have nogle børn, som jeg kan opdrage til at blive gamere. Vil du giftes? Ja. Det vil jeg nu egentlig meget gerne. Swing. Ups. Which. Okay. Hvad vil du være, når du bliver ældre? Jeg vil godt være en miljøforsker. Eller et eller andet inden for videnskab. Men hvis det var, så kunne det da være meget fedt. Ej, det sker nok ikke, men at blive spiltester. Det kunne være så fedt. Det ville nok være drømmejobbet. Eller at være sådan en stor YouTuber, ligesom f.eks. PewDiePie eller Nick & Higger eller sådan. Nogle af de rigtig store YouTuber. Det kunne være så fedt. Nu skal jeg lige finde ud af, hvordan jeg kommer rundt her. Kan man kravle op der? Kan man kravle? Nej. Det er faktisk lidt underligt. Kan man kravle op her? Fokus pokus. Yes, det kan man. Hvor vil du gerne bo? Jeg vil rigtig gerne bo i USA. I et stort hus. Lige ved, hvad hedder det nu? Ved en sø. Ikke for mange mennesker, sådan. Og så, skal bare have det dejligt der. Tror du på mirakler? Pis. Ej, jo. Det gør jeg vel. Det kan da godt være, der sker noget. Nogle mirakler. Det skal jeg da ikke komme og sige, om det gør eller det ikke gør. Hvorfor kan jeg bare ikke komme op der? Det var træls. Måske fordi jeg skal op derhen. Ah, det vidste jeg godt. Okay, kravle. Nej, der kan man ikke kravle op. Kravle igen. Hops, er det se? Kom nu. Okay, ja, det bliver nok en lidt lang video, den her. Det må folk jo bare lige leve med. Ups. Sådan der. Okay, hvor kom vi til? Tror du på kærlighed ved første blik? Ja. Yeah. Det gør jeg. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Det lyder da meget hyggeligt. Ja. Tror du på spøgelser? Nej. Tror du på aliens? Depends. Altså, jeg tror da på, at der nok er noget liv. Et eller andet sted. Og det gjorde jeg bare ikke, det der. Jeg hader det. Også fordi der er så røv, det her parkour. Så, yes. Tror du på, at man kommer i himlen? Ja. Det er... Jo, måske. Det kan da godt være. Tror du på, at der er noget, der hedder helvede? Nej, ikke rigtigt. Måske. Det ved jeg ikke. Det er lidt ligesom det der med himlen.
Ja, det var sådan set alle de spørgsmål, jeg havde for i dag. Og ja, tak fordi I så med. Det er jeg meget glad for, og jeg er værdsætter hver og en af alle de personer, der kigger med. Så det skal bare have meget stort tak for. Thank you. Og vi ses i en anden video. Vi ses.